til den ultimative kærlighedssang. Valg af dig derhjemme. Love is in the air med John Paul Young. Her er Nicolas Kieser og Maj Frisendal. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being fooled, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Nicolas Kieser og Maj Frisendal. Meget flot her. Rigtig flot. Jeg burde ikke have faldet der. Jamen, jeg har godt sige en ting. Jeg kiggede over på dommerne, og ved at de sad begge to. Faktisk 2 eller 3 af dem sad med hovedet helt ned og var helt i benovelse over det. Det gør det endnu værre for mig. Nej, det var fantastisk. Det var i benovelse. Det var fantastisk. Var det ikke også det, Mikkeline? Det var fantastisk. Det var en rigtig god pirouette. Det var bare ærgerligt. Jeg tror bare, at du ville holde den lidt for lang tid, og så var det, du faldt til sidst. Men altså, jeg synes virkelig, at vi fik spredt noget kærlighed ud i rummet, og jeg synes, at der var meget gnist i det her program, og det var dejligt at se, fordi jeg ved godt, at danserytmer, det er ikke sådan lige din stærke side. Men jeg synes, at du klarede det meget godt. Det synes jeg også. Undskyld, jeg afbrød, fordi vi vil godt lige høre Vivi. Hvad vil du spørge om? Jeg vil simpelthen spørge sådan set. Du sidder og dommer, så du må have set nogle ting, tænker jeg bare. Ja, om jeg så det. Først og fremmest vil jeg sige, at Nicolas, dit professionelle felt er jo fart, og det synes jeg, at du virkelig præsterede i det her nummer, også i en svær grad af koreografi. Jeg synes, når vi nu skal tale om det, der kiksede med din pirouette, så synes jeg, det var rigtig professionelt, den måde, du kom op på lynhurtigt, og så skal vi ikke tale mere om det. Og så vil jeg sige, at det var flot valgt, og at publikum har valgt den sang til dit sang. De må have set noget i luften. Det er jo flot ord på dommeren. Lad mig lige starte med at høre, slog du dig? Nej, overhovedet ikke. Men det var bare en af de ting, der sker op igen og så videre hurtigt. Men det er jo faktisk også noget af det, som man hører dommeren, de lægger mærke til. Tænkte du bare, nu er der ingen vej tilbage, eller tænkte, nu skal bare op og ind i det igen? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan jo godt huske koreografien, ikke? Men jeg var glad for, at jeg faldt den retning, vi skulle i hvert fald. Det havde været skidt, hvis jeg røg den anden vej. Så faldet, det var den rigtige vej. Godt gået, Nicolas. I er varm på is. Der får parerne point på en skala fra 0,0 til 6,0. Dommer, lad os høre jeres point til Nicolas og Maj. Fini, vi starter dig. 5,0. Mikkeline. Det var trods alt en rigtig fin pirouette med mange omdrejninger. 5,0. Og så er det point, Vivi. 5,0. Det vil så sige 15 point, mine damer og herrer, til Nicolas og Maj. Hvis du også vil have lov til at give nogle point til Nicolas og Maj, så send os en sms til 1234. Teksten skal være Nicolas og Maj, NM. Tusind tak for et dejligt program. Sid ned.